I næste afsnit af Campingmagasinet, der er det blevet tid til at kåre årets campingtrækker 2023. Og det er i den forbindelse, at jeg har allieret mig med dig, Morten. Du er motorjournalist og skal stå for hele testen. Ja, jeg er den faste tester hos DCU, og i år der har vi 10 biler med. Så vi siger, feltet det rummer mange forskellige ting. Vi har elbiler, vi har plug-in hybrider, benziner, men som noget nyt vil jeg sige, så har vi ingen dieselbiler med i år. Så der kan altså ikke kåres en dieselbil som vinder. Det bliver meget spændende. Det er altså Campingmagasinet her på DK4.